Emil, du er fandme genial. Du filmer kraftedeme ikke, når det er en grim bil. Altså helt ærligt. Flot. Det er forlystelseskommen. Jeg tager lige eller jeg smider lige med kofanger, ja. Sådan der, så tager vi lige ud rabatten her. Sådan der. Der var ham, der skulle nakkeskyde. Hvor? Jeg nakker ham. Der kom politiet. Jeg er kraftedeme lige med. Hvor? Han holdt dernede. Jamen for helvede. Jeg skal nakkeskyde ham. Ja, det er jeg sgu ligeglad med. Jeg skal nakkeskyde ham. Han holdt dernede. Hvor nede? Dernede. Hvor nede? Nede på gården. Nede på gården? Hvorfor sagde du ikke det? Nu er jeg jo kørt forbi, for fanden. Nej. Nej. Jo, Jeg har noget i baghånden. Kom nu for helvede. Vis nu, hvad du kan, for fanden da. Okay, det der, det er lige møg. Det er lige møg. Tørni. Sådan der, så kan det sgu også være lige meget. Så kører vi fandme. Og rulle. Roll over. And then I'm gonna smøre you in. Der skal du ikke ud over. Jo. Altid. Så jeg kører. Kom der af med politiet. Nej, de er der. Nej, de er der stadig. De er bare deroppe. Nu kommer de. De kommer med. Nå, så bare jeg. Så kan de kommer fra. Det er jeg sgu ikke glemme. Prøv der, nu har jeg sigtkornet der. Den der. Nå, nu er det lige mod. Nu leder de ikke efter mig. Han er der. Han er lige der. Sådan der. Det er jeg fandme ikke glemme. Han skal nok beskydes. Det er jeg sgu lige. Bare skyd de skide panser. Jeg er sgu lige glad. Sådan der. Så vis nu, hvad du kan for fanden. Nå, for helvede. Sådan der. Tørni. Hvor randrist mig luk. Sådan der. Nu kører den fandme ned med plasma der. Jamen yes. Sådan der. Nej, for helvede. Det er grusvagt. Jeg skal have offroad hjul på. Hold da kæft, mand. Det trykker virkelig i hovedet. Og så tager vi swing her. Sådan swing her. Det er sexet. Sådan drifting der. Du kan selv være sage. Ja, det er jeg sgu også. Tak fordi du det. Tak fordi du siger det. Men skal du op og nakkeskyde ham, så forsvarer han på gården. Jeg skal først lige derhen. For helvede. Han er inde på gården derhen. Jamen for helvede, hvorfor sagde du ikke, at man sagde med stun gun? Jeg skal skyde ham med en strømpistol. Sådan der. Og så tager vi lige her. Nej, du er der. Jeg skal ind, det er nu. Det er her. Nej, så tager jeg den fine indkørsel, og så smadrer jeg fandme regnen. Sådan der. Og postkassen. Nej, for helvede, også postkassen. Det kan du tage på vej ud. Tak for det. Godt forslag. Ja, ikke? For helvede. Bare bakke ind. Det gør jeg også, men jeg synes, den glider lidt rundt. Nå, så tager vi den sgu med det samme. Hvor kører den over? Sådan der. Så knækker lortet. Havde I det? Ja, der var brev i så. Nej, det var ikke der. Jeg var så nem. Der er han. Jeg nakkeskyder jer. Kom her for helvede. Sådan. Han stod bare der. What the fuck laver idioten? Lige out. Lige åbne benene. Så kast sådan der, så skyder vi sand ned med hullet. Gå ind for den. Vent. Der kommer hans kammerat. Hold da, han er våben. Hold da, han er våben. Jeg er helt vildt værd. Han havde penge. Ja, det havde han også, men det havde jeg sgu ikke forventet, at de havde på et andet. Tak, jeg kommer på Ja, den. undskyld da. Tørni. Så gør vi lige sådan der. Han skal lige lægge. Sådan der. Siger han mistet hovedet, eller? Nej, det er stadig på. Sådan der. Jeg tror, han stadig trækker vejret. Han er kraftedeme med skidt i bukserne. Det er bare rystende skidt. Han har det røde. Det er ikke en mand, det er en kvinde. Det er sådan. Sådan. Nu kommer vi til det vigtige. Jeg nakkeskyder dig. Det er jeg sgu ikke lade med. Det gør han ikke meget længere. Hvor er blodet? Living the life in the fast. Det er gået ud gennem røven. Hold da, så er han kraftedeme haft mindst da. Hold da. Vi skal have noget sjovt her. Nej, vi gør lige noget andet først. Skal sgu da smadre den der gasmader? Ja, ved du hvad? Nu ved jeg godt, hvordan jeg vil gøre det, Line.
Sådan der først. Det skal lige være sådan, så man kan få noget sjov her. Sådan der. Så laver vi lige sådan et lille omgang benzinlinje her. Sådan der. Lige hen til bilen der. Lige forbi der. Sådan der. Så skal vi lige have sådan en lille bombe der. Sådan der. Bare sådan lige for sjov skyld. Sådan der. Og så er det bare med at komme væk. Løb! Kom nu! Så er det bare med at komme væk i den. Drej! Jeg tror egentlig, at den der drift-ting der, den er slået af nu. Nå. Det skal gøres med stil. Ikke der. Hvor fanden sætter den på huset? Nå. Så er det ved at komme væk i en aller helvede. Hvad skriger? Det er dem inde i huset. I'm gonna blow the gasoline. Oh shit. Start for helvede! Så det er fint. Hold da. Og så er jeg kørt. Postkasse, hvor er den? Den har du smadret. Jamen den kunne da godt lige køres over en ekstra. Hvor skal det så for? Hvad sagde den, M&M? Du sidder fast. Folkevogn tog røg. Med crazy bastard. Sådan der. Der var nogen, der havde hjemmebrændert. Den dejlige video på 6 minutter, den her. Der var nogen, der havde et hjemmebrænderi, sikkert. Vi ses, special! Sådan der, sådan der, lad os rive. Nej, lad os rive. Lad os ud af døren. For helvede, lad os rive. Lukker I lige døren? Mine, Tony, den anden dør, den er ude til gangen. De gamle, de prøver at sove ovenpå. Man skal lige tage lidt hensyn en gang imellem. Det synes jeg ikke, du gør det så fucking jævligt. Det jeg skulle ikke være med. De har været træls i en længere periode. Jeg har bare aldrig fundet deres adresse. Independence Day, lige indtil jeg kom. Sådan der. Nej, jeg kan skyde det der. Det er møgdyr der. Det er ørkenræve for helvede. Det er ørkenens rotter. Ørkenens rotter. Det er fuldstændig som duer. Det er luftens rotter. Det er fuldstændig som Luftens helte. Nej, luftens rotter. Luftens rotter. Der er en, du kan køre ned der. Hold da. Han er Johnny. Han er Ligerlig. Det kan jeg se på ham. Han er i løvetid. Han er rocker. Og han er rocker, ja. Jeg skulle lige til at sige det. Så er han der. Det er sprøjt i hus altid. Og han er stadig i live. Jeg nakkeskyder dig. Så er der penge. Så skyder jeg lige et skridt. Det er du ikke noget imod. Nu er han død. Sådan der. Prøv at se der. Han brænder. Han kan lide det. Det tænder ham. Prøv at se der. Det tænder ham. Han er helt rød forneden. Han havde åbenbart så stor stivert, at det simpelthen den sprang simpelthen. Bogstaveligt talt, ligesom Knaldperlen, han vil sige, jeg er lige ved at eksplodere. Jeg havde det der med, jeg var hård. Jeg pikker hurtigt, jeg gal. Jeg er lige ved at eksplodere. Sådan der. Det er en meget god video, jeg har indtil videre. Den er på 8 minutter og 22 sekunder. Nu skal jeg bare lige komme på YouTube. Og det er min lillebror. Facebook, garanteret. Facebook, det er fandme nede med godt. Facebook og YouTube, for jeg har en YouTube-channel, jeg gerne vil være i gang med. Jamen, det er ikke så ringe Og min blogger. Nå, det er ikke så ringe. Og Instagram. Ja, det er godt med dig. Og Twitter. Det er godt med dig. Hvor mange sider har du? Nok. 5. Hvor jeg kan lægge video ind. Jeg vil lige sigte over. Sådan der. Sådan der, lille ass. Er du tålig? Sådan der. Sådan. Det er godt, Nikker. Der er en, du kan køre ned der. Hvad er det der? Og den er nede. Det er Nikker, det er en cyklist. Det er cyklisten. For satan, han er kommet i gang med det pæne udstyr. Der er en til. Og en til. Jeg nakker ham. Jeg er kraftigt med nakker ham. Og sådan løber de stedet for til cykel. Jeg har den ene. Jeg er nakkeskyder dig. Og så kører det bare ned i stedet for. Hvad blev jeg den tredje? Det er lige meget. Ham lader jeg bare køre, fordi han var ikke nære. Men ham Jo, han var. Det er jeg kraftigt ligeglad med. Så siger vi bare, at det var ham der var det. Der var cyklen. Han er død i min. Det er jeg sgu lige glad med. Jeg skal lige have en ekstra omgang. Det var sådan en pick-up bil, jeg gerne ville have. Oh shit. Hvorfor kastede den ikke ind af vinduet for fanden? Det er ikke så ringe der. My car, you bitch.
police is after you. Jeg sagde ned og sprælle, men der lige løber med. Du kunne da bare... De kører sgu ringe. Det kører sgu som svin! De kører sgu da hvad? Ja, de skulle da. Prøv at de kører selv. De er pansersvin. Og så graver du igennem. Det synes jeg også. De kalder mig også buskmanden. Buskmanden. Ja, buskmanden. Line, er det for sjovt for dig, eller hvad? Eller er det for stærke billeder? Jeg ved godt, størrelsen, det gør en forskel, men... Ej, jeg fik lige mærket sådan en luftboble i halsen. Det er jo ikke så rigtigt, at du fik luft i halsen. Det er jo noget, det skal man have. En gang imellem i hvert fald. Jeg ved ikke, hvor tit du trækker vejret, Line, men jeg gør det i hvert fald hver dag. Jeg gør sådan en boble, det jeg gør. Jeg har også en fornemmelse af, at du får hjerneskade. Line, du ved godt, man får hjerneskade af ikke at trække vejret. Noget siger mig, du ikke har trukket vejret længe. Knælde bang! Fuck dig. Spring toilettet i luft. Det har jeg ikke lyst til. Der er ikke nogen ind og skide, Line. Fuck. Der står sgu da en hjort lige her! En hjort! Det er en hjort! Det er amerikaner, Bambi. Jeg falder ned og spræller, men der er lige går med. Det minder mig om, jeg skal på jagt. Sådan der. Sådan, lille Lasse. Her der kan jeg få en undervognsbehandling gratis. Sådan der. Jeg ejer nemlig stedet. Okay. Den skal bare være sådan der. Det er den originale. Sådan der. Og den skal også være der. Sådan der. Jeg må bare køre ham bagefter. Tak for hjælp. Prøv det er sgu lige måde, jeg ejer stedet. Jeg kan bare fyre ham. Det var tak fordi du har lavet min bil. Den tager vi. Ja, det er allerede det der senere lys. Det er ikke så vildt. Ja, det skal være en blå nummerplade. Ja, det skal være blå. Og det skal være... Det skal være blå. Der skal ovenlys ind. Sat ned med. Sådan der. Ja, det skal også... Lige der krasser om en G-streng. Hold kæft, kælling. G-string. Ja. 12 minutter. Line, min mom, jeg nakkeskyder dig senere. Nej. Ej, nakkeskyer. Du skal op og finde Bambi igen. Jeg er kraftedeme Amerikaner, Bambi. kraftedeme ligeglad med det møgdyr. Sådan der. Sat. For sat nogle lækre jul. Det er mig, der har lavet det. Jeg har selv designet det. Det er ikke... Prøv at det lyder kraftedeme, som om du er ved at give en dårlig suger eller sådan noget. Der er rally master. Sådan. Nej, det tager vi ikke. Det tager vi senere. Det er fandme flabet. Så hjælper han ikke med at skubbe det ud. Nå, så skal han også gøre sådan noget over for det. Ej, fandme nej. Hvem skal nu springes i luften? Det ved jeg ikke. Kommer der en terrorist? Potentiel terrorist lige der. Lige der. Det er ikke en terrorist. Det var nu dig. Hold kæft, kælling. Det er sport. Buff. For satan. Jeg er god. Jeg er bare god. Oh my god. Skyld dig. Det er sgu lige mig. Jeg tager den kraftige. Jeg tager min sturgun. Lige ind i butikken. For helvede, kælling. Det er derfor, kvinder ikke skal køre bil. Ja. Kan I se? Det er derfor, kvinder ikke skal køre bil. Det er Ja. helvede til. Hold din kæft. De kører som død af helvede. Hold din kæft. Ja, lige det gør jeg i hvert fald. Ja, ej. Line kører faktisk meget pænt. Det skal du ikke regne med. Jeg var... Prøv mig og Line, vi var på vej til skydning engang. Eller en gang for et par uger Ja, men det var jo også... Fordi mine forældre ikke var hjemme. Hun kørte ud i rabatten. Så sagde hun så Nej, senere... det gjorde jeg. Jo. Du var helt ude i rabatten. Og det var også det, du sagde senere. Bare lad mig om at køre galt. Godt sagt, Line. Det er da ikke godt sagt. Det er mig, der er ved at pisse buksen. Altså, Ja. ikke. Så kan du selv blive noget af. Hvad sagde du? Så kan du selv blive noget af. Altså... Næste gang, så kører jeg. Ej, No, det... brother, blow it up, blow it up. No, I won't. Jo, den taxi. Prøv her, det er den eneste indtjening, der er ude på landet. Ikke for noget af det. Det er sgu da ikke det. Ja, ved du hvad? Bare... Sådan der, Lasse Reimer. Hvor gider Hvor snakker han? I'm gonna blow this shit up. Ja. Der er politier. Polizeisemmer. Hvornår kommer der helikopter på? Det gør det først en 3-stjerne, jeg har kun 2-stjerne. Det er ikke så ringe der. Hør det der. Der kommer det drifting shit der. Altså med 4 stjerner. Ja, der kommer FBI, og ved 5 stjerner, der kommer her. Jeg foretrækker faktisk 5 stjerner. Det er sjovere. Så kommer der tanks. Hvad gør det dog? Nej, jeg ved sgu ikke. Ikke lige nu. Ikke når jeg har min lækker bil her.
Tag en knap, så det Okay, måske skulle jeg ikke have så meget fart på, fordi bremsen det er lort. Og så der, så er der sat med drift. Så er der indkøb. Wasted!